Hver dag bliver ca. 240 børn indlagt på et hospital i hovedstaden. Nogle gange er det meget alvorligt. Andre gange er det mindre alvorligt. Børn er i gennemsnit indlagt i lidt over 2 dage. Og selvom mor og far er lige ved siden af, kan tiden føles lang. Især når den ene dag tager den anden. Men det hjælper at have noget at glæde sig til. Derfor er Tivoli og Region Hovedstaden gået sammen om et nyt initiativ. Når et barn bliver udskrevet, kan patientarmbåndet byttes ud med et turpas til Tivoli. Så er der lidt ekstra at se frem til.